Velkommen til IBC's nye uddannelsesunivers. Her på Innovationsfabrikken hjælper vi andre mennesker med rigtig mange forskellige ting. Vi laver alt fra korte kurser og coachingforløb til hele uddannelsesforløb over flere år, til messer og konferencer. Og så hjælper vi en masse virksomheder med organisations- og forretningsudvikling, både i Danmark og uden for landets grænser. Vi har lavet et hus, som er perfekt til læreprocesser, hvor man veksler mellem sin egen erfaring og noget teori, og så får lov til at prøve tingene af i praksis. Det kan både være i forbindelse med simuleringer eller leg med skuespillere, som vi også bruger. Og så kan det også være i vores prototypeværksted, hvor vi har mulighed for at tage abstrakte idéer. Det kan både være produkter og services, og så lave dem om til noget konkret. Innovationsfabrikken, det er en del af IBC-kurser, hvor vi hvert år har mange tusind, faktisk over 40.000 mennesker igennem nogle af vores udviklings- og uddannelsestilbud. Vores mål har helt fra start været at lave en inkluderende uddannelsesinstitution og udviklingsinstitution, hvor der er plads til alle. Så det skal være lige meget, om man vil have en masteruddannelse, eller om man har brug for at blive bedre til at læse, så skal der være et tilbud til en her på Innovationsfabrikken og IBC-kurser. Det betyder, at vi har uddannelser inden for rigtig mange forskellige områder. Vi arbejder med rigtig mange virksomheder, faktisk flere og flere virksomheder, der vælger at få skræddersyet deres uddannelsesforløb. Det er en rigtig god idé, fordi så passer det både til medarbejderens behov, men det passer også rigtig godt til virksomhedens behov. Vi lægger enormt stor vægt på, at det er træning, det vi laver. Det er ikke ren uddannelse, det er træning, så man får trænet nogle evner, som man kan bruge lige så snart man kommer hjem. IBC Innovationsfabrikken. Et bedre sted at lære.